velcro her. Sådan. Jeg tror for mange familier, det at få hjerneskadede børn, det vender op og ned på deres liv. Mange er også nødt til at tage et kig på sig selv. Det er en krise, man skal igennem. Det er nogle drømme, man skal tage stilling til, som man havde og måske aldrig nogensinde kan realiseres længere. Er du tørstig? Ja? Nej, okay. Hjernebarnet er en forening for forældre, der hjemmetræner et barn med hjerneskade. Vi er en forening, der er til for at hjælpe familierne, både i forhold til at komme i gang med at hjemmetræne. Vi hjælper i forhold til den erfaring, der er på hjemmetræningsområdet. Hvad er der af metoder? Hvordan skal jeg gribe det an, hvis jeg vil hjemmetræne? Og sikre, at de familier, der har valgt at hjemmetræne, de får en ensartet behandling, uafhængig af deres bopælskommune. Prøv at læse ordet. Dygtig. Ja. Det var gennem foreningen. Vi fik en masse information, da vi gik i gang med at undersøge mulighederne for at hjemmetræne. Og så når man har været medlem i et stykke tid, så kan man jo selv være med til at give gode råd til andre. Hjemmetræning tager som oftest udgangspunkt i hjemmet. Det betyder ikke, at hjemmetræningen er begrænset til hjemmets fire vægge. Og mange forældre tager selv det ansvar at skabe nogle sociale rammer for børnene. Mange af børnene har svømning på deres program. Hvis man er spastisk, så kan det at svømme i varmt vand betyde, at man har meget større mulighed for at bevæge sin krop igennem. Skal vi op og gynge nu, Samuel? Skal vi flyve ind til far? Og havne et sted, hvor der er forældre, der har været det samme igennem som en selv, og ved, hvordan og hvorledes, og hjælper med den første svære tid. Og selvfølgelig også at møde alle de her skønne børn, som har gjort, at Samuel i dag har en masse gode venner på kryds og tværs af diagnoser og alder og køn. Det har været det hele værd. Er du klar til at krybe tilbage? Jamen, jeg synes faktisk, at en af de fantastiske ting ved at hjemmetræne, det er, at jeg har de bedste timer sammen med Samuel. Hvor han er frisk, og han er glad, og følge med i, hvordan han udvikler sig dag for dag. Altså. Hjernebarnet er et sted, hvor forældrene har en mulighed for at danne netværk, dele sorger, glæder. Vi ønsker at hjælpe så mange som muligt til at komme i gang og få en rigtig god løsning for deres barn og deres familie.